Altså musikalsk, det er jo det er virkelig bredt for mig at snakke om. Der kan jeg ikke bare ligesom... det er svært for mig, og, altså ligegyldigt hvor meget, hvor lang tid vi sidder og snakker, så vil jeg føle, at jeg har glemt at sige noget. Så jeg kan ikke... men jeg kan selvfølgelig nævne, hvad der sådan nogenlunde inspirerer mig, og tage ud og rejse er fedt for mig. Så går jeg altid på... Lidt på udkig, og selvom man ikke engang gør det, så kan man jo ikke undgå at høre noget musik der, hvor man nu er, og på gader og stræder, i butikker og ting og sager. Men jeg kan huske, jeg var i Egypten for mange år siden, eller jeg har også været i år, men for mange år siden var jeg i Egypten første gang, og der gik jeg ned på alle mulige markeder og ledte efter nogle CD'er og spurgte alle dem der sad med sådan nogle, hvor man kunne købe noget musik. Og så fik jeg fat i nogle CD'er, og så gik jeg hjem og lyttede til dem. Og så der var et bestemt nummer på, eller en kunstner, som der hedder Amr Diab, som er sådan en egyptisk kunstner, der synger på arabisk, som jeg bare faldt helt pladask for. Det har nemlig alle lige præcis de der stryger, som bare er helt fantastiske. Og generelt synes jeg hele den vibe og hans sådan melodier er super fede, og det tror jeg man vil lægge mærke til, hvis man har hørt min musik, at der helt klart er nogle arabiske elementer i musikken. Så en masse arabisk musik, spansk musik. Jeg har været på Cuba 3 gange. Der fandt jeg en masse spansk musik, Niño Pastori, Elvis Manuel, alle mulige, som sådan, og det er jo ikke fordi decideret, at min musik lige lyder sådan, men der er måske små elementer hister her, som der lige fanger mig, og som jeg indimellem lige får sådan sned ind i min egen musik. Mere eller mindre bevidst. Nogle gange er det jo også bare, ja, nogle gange tænker jeg slet ikke over, hvad det er, jeg laver, når jeg sidder og laver et eller andet. Så kommer det jo andre gange, er det helt bevidst. Jeg kan huske, en af de første sample-CD'er, jeg købte, det var sådan en indisk, hvad hedder den, Indian Vocals, et eller andet. Og den har jeg brugt flittigt fra, den sample-CD, med indiske sangerinder, hvor de lå a cappella, så det var kun vokalerne. Det vil man nok også lægge mærke til på, eller har måske nogen, der allerede har lagt mærke til på Helt Væk for det første album. På det andet er det et nummer, jeg har lavet med Outlandish. Når der er helt tæt på, hedder det for det første album, og den, der hedder Helt Væk, er der også en arabisk sample på, eller sådan en indisk. Man kan ikke spole tiden tilbage. Som jeg selv har produceret, der kom ud her for ikke så lang tid siden. Der var også lige en indisk sample derfra. Så det kan jeg rigtig godt lide. Udover det, så er der selvfølgelig min mamma, som der selvfølgelig har inspireret mig rigtig meget og lært mig rigtig meget. Normalt er jeg ikke så vild med at snakke om hende i interviews, fordi det altid føler, at jeg bliver misbrugt. Men det her kan jo ikke rigtig blive klippet så meget i, så nu kan jeg snakke lidt frit for leveren, så det er dejligt. Men hun har, og faktisk, når jeg laver interviews med journalister, så spørger de tit om alle mulige dumme spørgsmål med hensyn til hende. Om sådan noget med, om hun har hjulpet mig med min musik, for eksempel, og sådan noget. Og det har hun jo umiddelbart overhovedet ikke. Altså, jeg har jo lavet alle mine ting selv, og skrevet alle teksterne selv, og melodierne, og sådan noget. Men hun har lært mig rigtig meget, som gør, at mit hoved er fyldt med en masse musik, og at jeg er kommet i gang tidligt med at spille klaver, fordi der altid har stået et klaver i huset, og hun punkede mig til at få en klaverlærer, da jeg var lille, og sådan noget. Så det er jo helt klart, hun har skubbet mig i en rigtig retning, da jeg var lille. Så der er jo rigtig meget, jeg har derfra. Også bare hendes,
hendes måde at tænke i musik på, hendes måde at, tror jeg, at finde melodier, er sikkert også noget, der... Der er sikkert rigtig mange ting, som jeg ikke engang lige tænker over, som jeg i virkeligheden har lært af hende. Og så er der selvfølgelig Michael Jackson. Han betyder også rigtig meget for mig. Jeg har faktisk en stor Michael Jackson-tatovering lige her. Et billede af ham. Og her står der, har jeg også fået tatoveret Remember the Time. Ikke bare fordi den sang og videoen betyder meget for mig, men også bare fordi, at jeg er så dårlig til at huske. Så jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede i går. Så der er et eller andet med sådan Remember the Time, der er meget vigtig for mig. Og den er der en af mine venner, der også har. Min bedste ven, han har den også samme sted. Og han er også kæmpe Michael Jackson-fan, så... Altså, min yndlingsnummer er selvfølgelig Remember the Time og Rock With You, men jeg synes faktisk også, at han bare... Der er måske også numre som... som Earth Song og They Don't Care About Us og... Ja, Black or White, som sådan... Hvor jeg synes, at han på en eller anden måde tager musikken på et niveau, hvor han ikke bare tænker over, hvad det er, folk gerne lige vil have, og hvad det er, folk gerne lige vil danse til, og hvad det er, folk er der. Et nummer som Earth Song, for eksempel, var jeg helt vild med, da jeg var lille. Også, den har også den der vilde video. Og det er jo ikke umiddelbart lige sådan det mest populære emne at snakke om, at vi skal passe på naturen og hinanden og sådan noget. Men jeg synes, det er fucking sejt, at han skriver om sådan nogle ting. At han skriver om sådan nogle ting, som They Don't Care About Us. At der er nogle politikere, som der render rundt og snakker politik, og i virkeligheden måske på mange punkter er pisselig glade med os. De tager i hvert fald nogle valg politisk, som og det er jo totalt relevant i dag også. Altså mange af de ting, som politikerne snakker om, og som medierne skriver om, og det graver bare kløften dybere mellem os som samfund. Og jeg synes, at politikere har et ansvar for at samle landet, og ikke at splitte sig ad. Og det synes jeg, de gør ved mange af de ting, som de står og siger, for at få nogle stemmer. Fordi de ved, at hvis de siger et eller andet nederen om indvandrere, så får de lige nogle stemmer et eller andet sted fra, ikke? Den der form for politik, synes jeg er totalt uansvarligt. Og der synes jeg bare, det er super sejt, at sådan en kunstner som Michael Jackson altid har sat fingeren på såret. Også selvom han har fået nogle tæsk for det. Så ja, det er der fandme ikke mange, der gør. Jeg skrev selv, der var det der skyderi ved Krudttønden. Fordi jeg har faktisk prøvet at blande mig lidt udenom politik, netop fordi, at hvis man siger ens mening, så er der altid nogen, der har en anden mening, og det skal de jo også have lov at have. Det er en fri verden, vi lever i, så selvfølgelig skal folk have lov at tro på, ligesom, hvad de selv tror og synes er rigtigt og forkert. Men jeg synes bare lidt, at vi er nået ud nu på et eller andet sted, hvor man simpelthen bare er nødt til at tænke lidt med hjertet og ikke være så fucking iskold og nederen over for mennesker, som har det hårdt. Så ja, altså for eksempel så snakker vi så meget om, hvor meget indvandrere koster i landet. Og de svarer kun til 1% af alt det, indvandrere koster på et helt år. Det er 1% af, hvad vi for eksempel lige har været ude og købe jægerfly fra USA. Vi har købt jægerfly, hørte jeg, for var det 20 milliarder eller sådan et eller andet. Det er jo helt grotesk, at vi køber for en kampfly for 17 milliarder som nation. Og det bliver der nærmest ikke engang sat spørgsmålstegn ved. Der bliver bare, at medierne er fyldt med, hvad det er, indvandrere koster for os, eller flygtningen i landet, som kommer her til landet, og så bruger vi nogle penge på dem. Det går folk åbenbart sygt meget op i, men at vi fucking køber jægerfly for 20 milliarder, det er der ikke nogen, der sætter spørgsmålstegn ved. Det synes jeg er helt... Hvad er det for en fucking verden, vi lever i? Og hvad skal vi med de jægerfly? Skal vi ned og bombe nogle flere arabiske lande, så der kan komme endnu flere flygtninge? Det synes jeg er noget fucking fis.
Og ja, som sagt, jeg gider ikke at blande mig i politik normalt, og jeg prøver at holde mig lidt udenfor, men jeg synes bare, at det er helt fucked up, det der foregår i øjeblikket. Så jeg skrev faktisk en sang, den der hedder Hvis du vil, som så endte med at være P3's støttesang. Som jeg lavede sammen med min ven og roomie, som jeg bor sammen med, Henne Dob, som er den sygeste producer, min yndlingsproducer. Vi havde den egentlig bare liggende i skuffen, indtil P3 så ringede og spurgte, om vi ikke kunne finde på et eller andet, og så havde vi allerede lavet den. Så det er faktisk første gang, at jeg sådan har blandet mig lidt i den slags. Det er ikke fordi, jeg har tænkt om mig at sådan blive ved med det fremover på den måde, men jeg tror bare, at som musiker, der er det vigtigt, at man også ind imellem, når tiden er rigtig til det, eller hvad det hedder, at man åbner sig lidt op og fortæller, hvad man tænker over. Så det hele ikke bare sådan en gang jagt efter at ligge nummer top 10 på hitlisterne, som stort set alle andre har gang i. Og det var om nogen, så var Michael Jackson virkelig, det har han lært mig i hvert fald, at tage bladet fra munden. Jeg prøver meget at have et bestemt ligesom en lyd. Altså jeg prøver meget at samle, for eksempel Indre By EP'en. Prøver jeg meget ligesom at samle om sådan, okay, det skal have den her vibe, det skal have det her look, det skal have den her lyd. Sådan så jeg ikke er i øst og vest med alt muligt, men det er klart alligevel, så er der nogle ting, der stikker ud. Altså der er alligevel rigtig langt fra, hvad kan man sige, det burde ikke være sådan her, til et nummer, som kom med mig hjem med Casey, til et nummer, som spildt tiden med Gilly, et nummer som Undskyld. Der er sådan, så der er selvfølgelig også et spænd, hvor jeg kan være meget, hvad hedder det, blid og sød og poppet, eller hvad det hedder, til noget, hvor som måske har lidt mere, hvad hedder det, ja, hvor jeg rapper på, eller sådan nogle ting. Og det er sådan, det synes jeg i virkeligheden bare er meget befriende, altså fordi jeg kan ikke, jeg er også nødt til at slappe af og bare gøre, hvad der føles naturligt. Og jeg har klart begge sider i mig. Til gengæld vil jeg sige, at jeg har ikke noget, jeg tror, altså min playlist er fyldt op med rap og hiphop og alt muligt. Hvor jeg tror, at men jeg har bare ikke det behov for at skulle, jamen jeg ved ikke, være sej. Jeg har ikke det behov for at skulle, at nogen skal synes et eller andet bestemt om mig. Eller jeg har ikke nogen parader op i hvert fald selv, når jeg rapper. Også på den på Indre By EP. Der var på det nummer Indre By og på outroen, der jeg synes, at selvom jeg rapper, så gør jeg det på en eller anden måde, som det ved jeg ikke, hvor jeg ikke har nogen parader op. Jeg har ikke behov for, at folk skal synes, at jeg er sej eller hård eller et eller andet. Ikke at jeg siger, at alle andre gør det, men det er klart, det er ligesom noget, der lidt følger med hiphoppen og rappen og hele den ligesom genre. At det er tit noget, der lever på en eller anden dille. Nu skal det lige lyde sådan her, eller nu skal det lige lyde sådan her, eller hvor hele sådan, ja, den der ting har jeg aldrig sådan haft direkte behov for. Det er klart, at jeg bliver meget inspireret af Drake. Han er en af mine største inspirationer. Sådan musikalsk og vibe-mæssigt. Jeg vil sige, følelsesmæssigt, der har jeg, altså hans musik kan godt være lidt ufarligt nogle gange. Hvor der tror jeg, at jeg har sådan et, nærmest et behov for, at der skal være noget på spil. Der skal være et eller andet på spil, der man, jeg er nødt til at lægge et eller andet ud. Så det føles ægte på en eller anden måde. Jeg kan ikke rende rundt og gemme mig bag alle mulige parader. Hverken i musikken eller i teksterne. Der er nødt til at være et eller andet, som kan gå galt, eller hvad man kan sige.
er nødt til at være på kanten med livet og på kanten med mig selv. Så det prøver jeg at være. Det har altid været musik, at spille klaver. Det har altid været det at sidde ved klaveret har altid sådan fyldt min verden, siden jeg var helt lille. Indtil min mor, jeg tror jeg var 11-12 år eller sådan noget, der fik hun sådan en drum machine ting med sådan 16 pads på, hvor man så kunne vælge at lave sin egen beat. Så sad jeg med den, så begyndte det også at betyde. Jeg har spillet lidt tromme, men det har været mere sådan lyden eller sådan altså det der med at skabe en lyd og sådan, det synes jeg er vildt spændende. Jeg har ikke rigtig andre sådan, jeg maler ikke rigtig, jeg tegner ikke, jeg har ikke rigtig andet kreativt kørende egentlig end ja, spille klavier og lave beats og skrive, finde på melodier. Det synes jeg er det fedeste. Jeg synes, det er det fedeste, det der med at skabe noget ud af ingenting. Så ja, også fordi det stopper aldrig. Altså, man kan sige, det er hårdt i det. Der er også en bagside af det. Det er, at man helt sådan, lige så snart man har lagt noget ud, så går der en måned eller et eller andet, så spørger folk, hvornår kommer der snart noget nyt. Og så skal man... Står man der, og jeg har lige lagt helt fucking album ud, og sådan... Hvor sådan det der med, at man konstant skal blive ved med at opfinde den dybe tallerken, det kan godt være et pres. Det kan godt være et pres, fordi man hele tiden skal grave i sig selv. Ja, altså, man kan ikke udgive den samme sang to gange, vel? Man er nødt til hele tiden at opfinde noget i sig selv. Men det er også samtidig det, som der holder det kørende. Det er også det, der gør, at man det er jo fedt, fordi man bliver også ved med at få idéer. Så skal man bare sørge for, at man er det rigtige sted i hovedet. At man ikke går fast. Ja. Så jeg vil sige, min største frygt her i livet, det er at gå fast. Eller at jeg lige pludselig slår hovedet ind i en mur og ikke kan finde på noget. Men indtil videre, så snor det rundt om i bønnen på mig. Så der skal nok være nogle år endnu. En af mine andre rigtig store inspirationer, det er Kanye West. Jeg synes, at han er heller aldrig groet fast. Altså, han er... Det er sjovt, vi står her nu, for nu er han blevet gift med Kim Kardashian. Så nu er jeg lidt bange for, at han måske er værd ved at gro fast og, du ved, på en eller anden måde forsere det lidt frem, det der. Men jeg holder vejret lidt nu og tror på, at han kommer stærkt tilbage. Fordi at han har simpelthen lavet så mange albums, som jeg har hørt fuldstændig til døde. Altså, hans selvfølgelig også Graduation og mange af hans gamle albums, men også 808 Heartbreak, som... Hvad er den nu? 7 år gammel eller sådan noget. Det var virkelig et album, som der betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg tror også på, at man kan høre på mit første album, at jeg har hørt noget af det i hvert fald. Det nummer, der hedder Coldest Winter, betyder vildt meget for mig. Jeg kan huske, at jeg sad i 350S fra Christianshavn hele vejen til Herlev Station. Fordi at jeg skulle på Herlev Hospital, fordi at min gode ven, min bedste ven på det tidspunkt, han havde lige fået konstateret kræft. Og han endte med at dø af kræft. Og jeg kan huske, at det album var lige kommet ud i... Ja, han døde året efter. Det album var lige kommet ud der, og jeg hørte det der album. Altså, det er en lang tur fra Christianshavn Metro til Herlev. Og i hele den periode hørte jeg det der album rigtig, rigtig meget. Og specielt det der nummer Coldest Winter var bare sådan, det var virkelig sådan, det var lidt sådan et, hele den periode der var sådan lidt et sted, hvor jeg måske blev voksen. Eller hvad hedder, hvor jeg begyndte at se livet fra en ny og mere
mere mørk side på en eller anden måde. At livet også er koldt og hårdt, at det ikke bare er en eller anden fantasibobbel, som jeg ellers hele tiden havde været vant til at leve i. Så ja, og ikke kun det album, My Beautiful Dark Twisted Fantasy, som var det næste album, det har jeg også hørt sygt meget. Et nummer som Devil in a New Dress. Ved jeg ikke det? Jo. Devil in a New Dress. Super fedt. Svedigt. Man kan høre lidt med den samme Kanye, som der har lavet Graduation. Det er bare på en eller anden måde mere future-agtig fremtids vibe. Super fedt. All of the Lights, selvfølgelig. Albumet efter er også... Så udgav han Jesus, og det var der, hvor folk de tænkte, nu har han fucking tabt sulten, ikke? Hvor han, for eksempel det nummer, der hedder I Am A God, som det var fucking blasfemisk at stå og sige, at man er en gud, og det fik han rap over nallerne på, men han jager en eller anden følelse. Og den der følelse, der er der ikke nogen, der er safe, altså. Der snakker han om, det gælder bare om at få den der rå følelse ud, den der, hvad handler den ene følelse, man har der i det øjeblik, hvis man skal grave i den, hvad kommer der så frem, ikke? Og der er ikke noget, der er heldigt der. Det synes jeg på en eller anden måde er smukt, det synes jeg er sådan noget af det reneste, der kan komme frem, det er, når man ikke går på kompromis. Altså, det er så kompromisløst. Så det ser jeg meget op til. Altså, hele den tankegang. At der ikke er noget, der er heldigt. At man heller ikke selv er heldig. Man skal ikke rende rundt og have parader op, eller gemme sig i forhold til et eller andet. Men at man lægger alt det der ud, og så handler det i virkeligheden ikke om mig. Fordi mit liv, det der lige foregik i mit liv, som fik mig til at skrive den her sang, det er bare sladder. Det er bare sladder, det er ikke det, der er spændende. Det er ikke det, der er spændende for dig, når du hører den sang. Så mit liv er ikke spændende. Jeg er ikke spændende. Det er det, som jeg giver dig. Det er det, der er her. Når du hører det, så får det dig til at føle det her. Det er det, der er spændende. Det er den følelse, der er spændende. Det er ikke mig. Og det synes jeg ikke, der er mange kunstnere, der kan det der. Der er det en eller anden form for, at de skal prøve at videreformidle deres personlighed, et eller andet, så folk godt kan lide dem. Det synes jeg ligegyldigt. Det synes jeg er fisk. Altså, det der rå kompromisløse kunst, eller sådan et eller andet, det synes jeg er vildt spændende. Så det, selvfølgelig lyder min musik ikke lige præcis som Kanye's. Jeg kigger til det og lytter på det og mærker det og elsker det, og så smider det måske en lille smule af, fordi alt hvad man tager ind, what you put in is what you put out, så der er helt klart nok også en lille smule det i det, og i alt det, som jeg har lavet. Så har han smidt Life of Pablo albumet ud, og det er også kompromisløst, vil jeg sige. Så man kan høre, at det er Kanye, men det er bare en lille smule kedeligt, synes jeg. Og det var lige præcis det, som jeg var bange for, efter at han var kærester med, eller blev gift med hende der, Kim Kardashian. Og så tænker jeg, okay, nu går han fast. Men jeg har hørt, at han sidder på en bjergtop i Wyoming eller sådan noget, og brygger på et eller andet nyt album, og han har jo været på en sindssyg altal eller sådan noget, så det tyder godt. Så kan det godt være, at han får nogle rap over nallerne, og folk synes, han er skør og fucked up og det ene og det andet, men... Og hans person ville jeg sikkert, hvis jeg kendte ham, så ville jeg synes, han var pisse nederen. Men jeg kender ham heldigvis ikke, så jeg synes, han er super fed. En syvende af mine store favoritter, det er Pharrell. Ham er jeg også nødt til at nævne, når jeg snakker om folk, som jeg ser op til. Jeg synes, Pharrell er helt fantastisk. Jeg synes, hans egen musik, den er In My Mind, for eksempel albumet, er fint nok.
hvad hedder den, hans happy nummer, der er også fint nok. Hans andet dansenummer med Daft Punk er også cool nok. Det siger mig ikke så meget, men det er fedt nok på en klub. Men de ting, som han laver for andre kunstnere, synes jeg er det sygeste. Altså, han er min yndlingsproducer. Og han kan så meget forskelligt. Og han kan tage i studiet med Miley Cyrus og lave noget til hende. Han har lavet de sygeste fucking numre til clips. For eksempel When the Last Time, som jo bare er sindssygt. Og Grindin', som er endnu syre. Et nummer som Grindin', det er fem lyde. Og det er bare den sygeste fucking banger. Jeg elsker også clips. Men jeg havde faktisk æren af at varme op for dem en gang, før det burde ikke være sådan her kommet ud. Dem synes jeg også er super seje, men det er altså på grund af Pharrell. Frank Ocean's Channel Orange album, der er det også Pharrell, der har produceret den, der hedder Sweet Life, som jeg også er helt vild med. Så han er også helt klart en af mine helt store helte. Og den sidste, som jeg er nødt til at nævne os, det er Timbaland. Nu er han helt sejlende, og det har han været det sidste lange stykke tid, men han havde altså lige en periode, og det må man ikke glemme, hvor han var den fucking sygeste producer. Alle de ting, han har lavet med Alia. Mest af alt More Than a Woman, synes jeg er kæmpe stort. Og den har også alle de der arabiske elementer, som jeg har snakket om, som jeg synes, der er vildt spændende og fedt at bruge. Og så kom han ikke i retten for det? Det tror jeg, fordi han havde samlet noget uden at få lov. Og folk gik ind og mig, han har stjålet det, men altså, de havde aldrig nogensinde hørt den arabiske sample. De havde aldrig hørt det musik, man. Hvis han ikke havde brugt det. Så han har bare taget noget super smukt arabisk musik og lavet det til den sygeste fucking bane med Alia, som der er min yndlingssangerinde. Så det er kæmpe stort. Så ham elsker jeg også, og Alia selvfølgelig. Man skal bare lige huske at spørge om lov selvfølgelig, når man laver sådan nogle ting. Vi har også, Henne og jeg, vi samplede Egyptian nummer på Indreby EP. Som hedder Slow Wine. Det er nummer, som Gigi han også er med på. Og så... vi lavede det bare for en griner faktisk, men så synes vi bare, det blev så fedt. Og så ville jeg gerne have det med på EP'en. Og så tog vi det med, men altså, der snakkede vi også med Russian, og ham, som der har produceret det. Det rigtige nu. Og han var helt vild med det. Og ville gerne have, at vi udgav det. Så all good. Så Timbaland, næste gang du tegner samples, så skal du bare huske at spørge om lov.